der kommer flere og flere mennesker. Og til sidst går jeg ind, og der er helt fuldstændig proppet. Jeg kan se, der er hendes familie er der, men ellers er det kun unge mennesker. Der er næsten ikke plads i kirken. Så jeg får en stol helt op foran, hvor jeg kan sidde, og hvis jeg strækker mig godt, så kan jeg faktisk nå kisten. Og det er virkelig syret for mig at sidde så tæt på. Og nede på hjørnet af kisten, der er sådan et lille navneskilt, hvor der står hendes navn. Okay. Hun ligger dernede, hendes navn står på kisten. Jeg får det virkelig ubehageligt at få sådan, jeg bliver helt spændt i kroppen. Fordi det går op for mig, at min veninde ligger derinde. Tiden er kommet til, at hun skal bæres ud. Hendes brødre og far og morfar løfter hende op, bærer hende ud. Hun kommer hen til graven. Og jeg står på den anden side af hækken. Men jeg vil egentlig gerne derover med det samme, fordi jeg vil gerne smide den ros, jeg har i hånden. Det vil jeg gerne smide ned til hende. Så jeg kæmper mig igennem alle menneskerne og løber om på den anden side af hækken. Og kommer over til hendes mor og står sammen med hende. Og smider så får jeg smidt rosen ned til hende. Hun bliver sænket ned, og der forstår jeg nok, at nu er det slut. Den første gang, jeg kommer til at grine af en historie, der handler om hende, der får jeg helt vildt dårlig samvittighed. Og bliver ked af det bagefter. Men næste gang, så har jeg det bedre, jeg har det godt med at grine. Fordi det bekræfter mig i, at vi havde det godt sammen. Lige så trist som det har været at miste hende, så kan vi også den dag i dag sidde og snakke om, hvor sjov hun var, og de ting, hun gjorde.